Hey YouTube! I dag vil vi så spille noget inde på den her Prison server. Jeg er i gang med at spille ind på, som jeg tror ikke det er så mange der ved det, men det var lige. Jeg er i 1, 2. Jeg har min celle. Den her. Jeg begynder til. Det der ingen ser. Men her har jeg sådan nogle ting. Og her er også lidt ting, dameting sådan. Det er mig og min ven sådan ting. Og her har jeg min ovn. Den bruger vi til at bruge noget jern. For eksempel hvis jeg lige skal op og vænke op. Jeg tror i denne episode, tror jeg, at hvis lige se om der er noget. Det er også ikke det værd. Ja. Der er lidt problem. It's fucking wrong. Altså, jeg kan lige vise mit skin først. Det er min skin. Jeg bruger det her armor. Jamen, sådan hjemme er bedre end der er. Ja. Gerne have nogle nye chestplates. Jeg gerne faktisk rigtig finde det svært. Lige over. Min pickaxe her. Åh. Fuck. Hvad skal det her? Så. Tror jeg kun er min lidt. Jeg skal lige være bruge her. Jeg synes det er noget nye. Geronimo! Kom. Det er sådan de er over. Nå, det er også oppe på nu. Pis. Hvad er jeg? Okay, jeg kunne nu. Så faktisk jeg skulle overveje lige at klare et quests i dag. Det gør jeg. Jeg miner lige 6 iron. Og så klarer jeg alle sidste. Hvor er den?
Altså det sjove ved, når folk der har explosive pickaxe, ikke, er, at de smider bare, du får tage alt deres ting. Det er lidt snyd, ikke, men det er virkelig effektivt. Ja. Lige lidt her, der på explosive. Og så gerne der. Se her. Lige nu bare lige. Ja. Prøv så meget komfort. Så det bedste man nok kan få, det er nok en explosive pickaxe med silk touch. Den har alt det stone du har på. Ja. Så en af mine venner, han har en explosive pickaxe. Anna. Også snart i C. Pis. Okay, det er faktisk godt, for vi skal lige få noget med jern. Sidst skaffe. Skal jeg skaffe en stack? Smelter. Så på. Faktisk lige skaffe. Ikke fordi folk køber. Altså, der er ikke noget fundet faldet for den. Hvad skal vi sige? Så du. Folk har fundet det. Der er mange, der stadig ikke har den. Jeg har den bare, hvis nu var ikke en af nu, der virkelig faldt for den. Nå, jeg har en jernbillede, så. Værsgo. Sådan der. Sådan. Okay, så lad os sgu det. Bare lige på min. På et ping. Så. Hvad hvis jeg skal få 80? Hvad kan jeg? Ja, det er vist det der. Hvis jeg leder, hvad skal jeg købe for? Vent lidt. Altså, der var en gang, jeg vidste faktisk ikke, der var en fyr her. Penge. Gør man hver dag. Så så betale pligt. Gør det igen. Det var dumt. Jeg vil faktisk ikke se, om der er noget her. Ej, der er virkelig her.
alle sammen mange. Yes. Det er 15. 15 sekunder. Yes. 2 minutter. Faktisk er fedt, hvis du kunne tage noget alt det. Gerne level 30, så jeg trækker pækken til level 30. Jeg vil ikke tro på, hvor det er lige nu. Nej, det var godt. Det ved jeg, jeg synes, at hvis du enchanter level 30, det vil være en lille chance for, at du fik en slås pækken. Det kunne være så fedt. Jeg kan også fiske. Så efter spring. Så det er billigt her. Wow, jeg har rundt op. Nå, ups. Så jeg giver på lidt gratis input. Fem minutter nu der. Jeg vil ikke spise noget. Ja. Altså. Jeg er ligeglad, at jeg ikke var der. Det er altid en tusklagt lidt. Fuck mig, Markus. Ja, men der er endnu en fisk. Nå, men YouTube, jeg tror hvis du var det for i dag. Like, subscribe, alt det der. Det går. Det skal nok gå. Det her video, det var jo bare fordi, at bare lige vise jer, hvad jeg var, når jeg lavede den på den her server. Og hvad jeg spillede lidt i Minecraft. Og sådan noget, men vi ses YouTube. Husk, like, subscribe og sådan noget. Comment for mere. Jeg vil lægge IP'en i beskrivelsen. Ha' det godt. Hej.